Det er du kan bare gå ind igen. Thank you.
gør jeg tre sprogstop på mit højre. Og igen til gør jeg single og single. Her kan vi så forestille os, at vi har store træsko. Denne her dans, den vil også optaget ved hoffet. Og noget af det, man elskede allermest ved hofunderholdningen, det var, at alt var bare eksotisk. Man kunne klæde sig ud som folk fra fremmede lærlinger og sådan noget. Det allermest eksotiske, det var at klæde sig ud som bønder og lege med den store træsko. Det var eksotisk. Så det her, det her de morer, så det var rigtig meget. Og i vores dag er det nærmest børnehavedanse. Lad os prøve at gøre hele dansen. Det er fire dobbelte. Til venstre, og til venstre, til venstre, til venstre, til venstre. Thank you.
Se lige nogle hofter, han har. Ja, ja. Det er sådan meget sexy og store hofter som mand. Det er ikke... Hvad med kappe? Der er det lang tid siden, der har været kappe til mænd. Altså. Man kan da næsten ikke danse i de kjoler. Nej, og det er heller ikke alle de her kjoler. Der. Det her for eksempel, det er ikke nogen dansekjole. Det er en paradekjole. Dronning Elisabeth har ikke kunnet gøre noget som helst andet end at stå i den kjole. En dansekjole vil nok mere se ud som... Men i øvrigt er dragterne ret stive og ubehagelige at have på. Nej, man vender sig lige hurtigt til det, ikke? Men det begrænser altså ens udfoldelsesmuligheder, når man er strammet ind med korsetter og puder og alt muligt. Og så pibekravene, som I kan se på, nogle af dem har ham der for eksempel, han har en ret stor pibekrav. Vi har reminiscens her. Præsterne har jo stadig pibekrav på i kirken nu. De var meget større dengang, ikke? Og de havde simpelthen som funktion at præsentere hovedet på et fad. Man præsenterede sig på baggrund af den her pibekrav. Så var det også et statussymbol, fordi sådan en krav, den skulle vaskes og pibes og holdes i stand. Ikke? Og det var simpelthen... Man viste sin rigdom ved, at man havde råd til at have noget så besværligt på. Ikke? Samtidig så kunne man kunne ikke se noget som helst. Man kunne ikke se, hvor man gik eller noget som helst. Det er vanvittigt upraktisk at se på. Så det var et tydeligt tegn på, at man havde tjenere til at gøre alting for sig. Man kunne overhovedet ikke klare sig selv. Man kunne heller ikke tisse. Nej. Ja, kunne jeg komme på det? Det var meget morsomt, en bog om renaissancedragter for børn. Og det kan jeg ikke rigtig huske. Ja. Så vi tager nu en single og en single og et dobbelt. 2, 3 og single højre og venstre og højre. 2, 3 og venstre og højre og venstre. 2, 3. Find en vej op langs den lange ryggrad og op igennem baghovedet, helt op til loftet. Nej, længere, helt op igennem loftet, op til solen. Der har I en stærk og værdig linje, som I hele tiden kan læne jer op ad. Og så bærer vi armene helt om på ryggen, bliver de båret. Bare man løfter den fri af kroppen, bare så meget, så der bliver frisk luft ned ad armen. Og der bevæger man sig fuldstændig naturligt fremad. Nej.
Godt, så lad os prøve at gøre. Det kan være ret besværligt at gå rundt med sådan en lang ting hængende her. Og man kender, det står tydeligt beskrevet i manualerne, at man kender en adelsmand på, at han aldrig nogensinde får sit sværd ind mellem benene og falder over. Så det skal han hele tiden holde styr på. En anden ting med det. En anden ting med det, det er, at der var en, der bemærkede, at herrerne gik med kappe. Og herrerne var meget hysteriske med deres kappe. De var utroligt optaget af deres tøj. De blev syet af det fineste stof, som de skaffe og overbevægte med ædelstil og så videre. Så herrerne bare havde deres kappe ud over på venstre skulder. Men det er rigtig nok var inde, kan du sige, den flot kappe, jeg har brugt til. På den måde kan man tage med rundt fuldstændig. Lad os prøve at sætte et par andre på. Lad os lægge. Højre og til venstre. Drej til højre. Drej. 2, 3. Ja, det øver lige igen. Til venstre og til højre. Og så drej. 2, 3. Og til højre. Og til venstre. Tænk på, at man har en kæmpe kjole. Man kan ikke se det. Her skal vi lige tænke på, at vi skal blive danseteknik. Prøv lige at tænke fra haleben og til hårtop. Fuldstændig lopper. Og det er lidt som en høne, der ligger der. Men hun kan gøre det, damen, at hun sænker blikket. Og det gør hun i ærbarhed. Tænk lige på forskellen på at slå blikket ned og så sænke blikket.
Når man sænker blikket, så gør man det her øjenfri vilje for at vise sin tilærbarhed. Slår man blikket ned, så er det fordi, man er blevet og råber eller sådan et eller andet. Så det er meget vigtigt at det her ved at sænke blikket, ikke at se direkte på Herren. Det er passende at se direkte på Herren for langt til at gøre. Herren formodentlig ser så meget på damen, han vil. Men det er heller ikke, han skal heller ikke se, at han får meget på damen. Men damen, når det er i hvert fald en diskussion for, at det er nu, ikke at se. Så det var lidt om, hvordan man hilser på hinanden. Snak samtidig. Lige du skal snakke samtidig. Jeg har set stadig i bølgen, der startede i 80'erne, da de første elektriske kultur og danser, de opgaver i kulturen osv., er jo også først og fremmest de unge mænd, der dansede sammen for deres egen fornøjelses skyld, ikke? For at hjælpe og for at konkurrere lidt om det, der kunne gøre det. Det er vist fantastisk. Det var ikke så meget noget, man gjorde for at imponere pigerne, men det var noget, man havde sjov med at gøre sammen med. Og det var det også det, gang med det her. Damerne dansede også galt, fordi de var med på andre også med det hele tiden, men tog så knap til at så vi har masser af beskrivelser af, hvordan damerne de har et sæt variationer, og herrerne har et andet sæt variationer. Men bortskridt, det kunne alle kunne gøre. Og jeg synes, det kunne være sjovt, hvis vi Thank you.
nu tror jeg faktisk, at jeg gør det, at jeg lige giver jer halvanden minut, hvor I hver for sig prøver at finde jeres ben. Thank you.